Fair nok. Hvad så er det? Okay. Har du læst det? Skal vi se, om vi overhovedet kan... Hvad står der? Vi skal have fat i Tanjas hut. Ellers kommer vi aldrig videre. Det er også det, man skal bruge herover. Same 5 beats. Inside, the shaman has shown something. Fast travel, I guess. Det er bare, at du kan vælge flere forskellige slags mad. Jeg vil hellere have den der, hvor man kan løbe og hele sig selv samtidig så. Og så har vi en tilbage, og den skal vi bruge på den der. Nej, fuck. Og 2. Det får vi nok. Fast travel. Men det var det, vi var inde på lige før. Hvorfor gik vi ud af det? Vi skal næsten lave hende mission først, så, fordi så kan vi jo lave den, forhåbentlig lave den der hut der. Den der kræver Sailor's hut. Er det ikke det, hun hedder? Og det tager en Sailor's hut. Okay, ja, så tager vi ham. Fordi det er deres egen hut, apparently. Fast travel. Bare tage waypoint. Vi løber. Lige meget. En time senere. Vi er kommet 1% videre i spillet. Woo! Har du noget spændende til mig? Ja, well, why not? Great. Skal vi bare hen til ham der? Det er Tanja. Srash. Tanja som en mand. Winjayisu dijam. Ja. Ma sankwai dausa. Det er en mand, ikke? Oh, det er Daiwa damshi. Hakrapi shayu kwayaka. Awesome. Upgradable huts. Yeah. Village. Wolfskins. Okay. Hvor er der ulve henad? Der. Burde nok lige den. Og helt. Ja. Jeg kunne ikke tage sådan der. Der er allerede ild i den. Fair nok. Jeg skulle lige til at tage noget frem og skyde. Hvorfor ikke? Skal vi prøve? Man kan heal den igen. Man kan bare gå herind. Så tryk på den. Now Tamil in Aurus.
Stripe wolf. Det er bare normal wolf. Så det er en white wolf. Der. Eller hvad var det? Hvad er det der? Skal vi se. Oh fuck. Kan vi den jagte noget andet? Vi skal kun bruge 2, ikke? For der. Nej, men det er til... 3. Skal jeg bruge 3? Noget. Ja. Vi skal hen til ulven. Der er et eller andet over den anden side. What? Tænk, at jeg overhovedet ramte den. Ja, det er nok. Craft. Så nu skal vi bruge feathers. Okay, det er nok. Og hvad var det andet skin, vi skulle bruge? Okay. Very square. Men fane, kommer jeg derop? Skal jeg hele vejen derhen på? Der. Hallo. Ja, det tror jeg. Skal hele vejen derhen. Ja. Hvad er det? Green leaf, som jeg har med. Sikkert nok. Eller ikke? Jeg skulle bare have. Okay. Jamen spørgsmålet om det er ulve. Men der var lige før hernede. Hvad er noget? Hvad er du? Du skræmte ham væk! Fy! Fair nok. Og vi skal derover. Wow. Jeg tror ikke, jeg har den nu. Det var typisk, hvis man faldt ned. Men der er et eller andet den vej. Hvad er det? Kill the invaders safe. Det er bare det samme. Er det den eneste? Ja. Er der også en? Nej, længere herhen. Længere her. Hvor til venstre. Er han lige flygtet, eller hvad sker der? Jeg tror ikke, der er flere. Jo, der. Heroppe. Kan man ikke flyve hurtigt? Hen imod mig. Spørgsmålet om han... Spørgsmålet om det er et dyr, eller om det er en person. Det var et dyr. Okay. Har jeg reddet dig nu? Nå, ja, han er bundet. Hvad er du? Herovre.
skal vi bare lige have 2 mere. Men er det den samme, der er hernede? Så lige høj væk. Jeg kan lige så godt dræbe den. Har vi så vi lave? I princippet ja. Men er der noget vi skal tæmme lige nu? Nej, vi skal lige få fundet de der skide ulve. Det går rigtig langsomt. Nå, jeg tror ulvene kommer sgu da først ud. Jamen kommer. Men sigtet er et. Nå, det er synd for dig. Jo, værsgo. Nej. Det tror jeg også. Men tror du ikke først ulvene kommer ud om natten? Hvad er det der? Men hvad med den lorte ulv vi har fundet os? Og man kan ikke have dem ude på en gang. Hej igen. Jamen hej igen. Hvad fanden er det her? Hvad er det? Hai guardam nashmatam. Dræb den! Men det var en ulv, ja. Så... Jeg synes ikke rigtig, at vores ulv kan følge med. Du er ikke særlig god. Wow. Nej. Wolfskin. Så skal vi bare lige finde et par stykker af dem. Hej, Colmont. Skal vi se. Jo. Hvordan opgraderer man så? Når man skal hen til ham, ja. Crafting. Ja, men jeg kan gøre sådan, så jeg kan holde mere kød. Map. Fast travel. Jeg elsker at spille med fast travel i. Det er seriøst det bedste. I stedet for at man skal bruge milliarder år på at løbe et sted hen. Superstar. Faktisk et rigtig stort landsby, man kommer til at have. Så, hvis det hele det her stykke. Smarkaka, Guarpati, Lagwal Tushi. Så vil jeg ikke snakke med dig. Jeg vil bare bygge den her. Winzati Baltida. Hans grin. Så er der fest. Hold nu op. Det var lidt underligt det der.